prøv at fortælle mig, hvordan filmen skal starte. Hvordan skal vi starte den her film? Når vi er i gang, simpelthen. Jamen, det er vel noget med, at I spørger mig om noget, og så svarer jeg på det så ærligt, som jeg nu kan. Jeg kan godt forestille mig sådan nogle elever, der sidder og griner eller snakker. Det kan være lidt sjov. Der må godt være sådan lidt wit. Interview med mig måske, hvor jeg sidder og snakker. Og hvordan ser det ud, når man er færdig? Fordi man tager vel en uddannelse, fordi man tænker, et bestemt erhverv er spændende. Hvordan synes du, musikken skal være? Jeg har så mange ting, jeg gerne vil lave. Og jeg har altid bare været sådan, mit liv skal ikke være kedeligt. Det skal være sjovt. Jeg ved ikke helt, hvad jeg synes, der er spændende at lave endnu. Jeg havde mange tanker. Det er så vigtigt for mig, at når jeg tager en uddannelse, at når jeg er i skole, at det skal føles som om, at det er noget, jeg kan bruge til noget. Så tænker jeg da, at det er godt at kunne træffe sin egen valg. Og sådan finde ud af, hvem jeg er. Ja, finde ens plads. Og man kan have mange forskellige drømme. Det underbygger måske bare det, som jeg allerede naturligt har flair for. Er der ikke så run på, at vi forventer, at det er fredag aften, og der er totalt fuld hus, der er ikke et eneste sæde? Er vi klar? Vendelig, to skridt. De fag, vi øver os på, der har man mulighed for umiddelbart at lave den kobling. Når man så kan kombinere fagene også, det synes jeg er endnu federe. Det, man lærer, jamen, det er noget, der både er interessant og det er vedkommende. Så bliver det måske også nemmere at stoppe om morgenen, og det bliver federe at komme i skole. Jamen, undervisningen er meget mere, hvad skal man sige, mindre skoleagtig. Vi skal faktisk tage fat i konkrete og virkelige virksomheder. At man lærer at se på virksomheder som en, altså en kompakt og en kompleks ting. Man ligesom ved virkelig meget om virksomhedsøkonomi og afsætning og markedsføring. Bæredygtighed, CSR-begrebet i det her med, hvordan kan vi tage ansvar for samfundet omkring os? Could you quickly amongst yourself discuss what is fast fashion? Jeg synes bare, det er vigtigt at gøre sådan nogle tanker om at gøre det så bæredygtigt som muligt. Det er i hvert fald noget, der betyder meget personligt for mig. Og det er noget, vi er nødt til at gøre for at skabe den her gode virksomhed, som folk de ser op til. Men det er lidt indviklet nogle gange. Jo tak. Jamen, min generation vil jo nok gerne have noget andet end bare måske en høj løn. Jens, det vigtigste, det er ikke, hvor meget du tjener. Det er, om du er glad for dit arbejde. Hvor man bliver set og hørt. Tillid er meget vigtigt. Selvudviklingen, tror jeg. Det der med, at man kan mærke, at man flytter nogen hver eneste dag, det synes jeg er fantastisk. Derfor er det også vigtigt, at vi hele tiden udvikler os som personer. At vi hele tiden får lagt ny viden på. Vi skal jo bare kigge på os selv. Den motivation, og det giver, at vi uddanner os, og at vi efteruddanner os. Jeg er kommet virkelig langt i forhold til, hvor jeg stod i 9. klasse. At jeg har lært, at jeg er bedre end det, jeg egentlig selv har troet. Og jeg egentlig er dygtig til det, jeg laver. De har en viden, og de har også en tro på, at de kan komme ud og ændre nogle ting. Jeg drømmer selvfølgelig om at få min studenterhue. Det er klart. Det har været forbillede for nogen. Når jeg skal ud og selv gøre en forskel i verden. Det er i hvert fald også sådan, jeg selv har det. Det er en stor drøm. Det er virkelig, hvad der holder os i gang. Fordi hvis vi ikke har nogen drømme, hvad har vi så? Okay. Godt. Selv tak. Tak.